Piratleje med Poppy! Oh, hej folkens! Har du lyst til at lege lidt? Jake og hans mandskab har opdaget en ø med skjulte sørøverskatte. Men Klo vil nå frem til øen før dem, medmindre du finder på noget i en fart. Kan du hjælpe os med at finde skatten? Kan du det? Joho-ho! Okay, folkens. Så sig mig. Hvad kan få tumlet sejl til at bevæge sig, så den kan sejle hurtigere? Er det A. tusindvis af klovnefisk? B. En kæmpestor bølge? Eller C. vinden? Folkens, hvilken af delene tror du kan få Jake og hans mandskab til at nå frem til øen først? Er det A. tusindvis af klovnefisk? B. En kæmpestor bølge? Eller C. vinden? Ja! Det er vinden, der kan få tumlet til at sejle hurtigere! Nu når de frem til øen før kaptajn Klo og får fat i skatten! Sus afsted, folkens! Så til søs! Godt klaret! Vidste du, at når sørøver ikke kunne slippe væk fra deres fjender, så gemte de sejlene væk og skiftede tøj, så de lignede fiskere? Sjovt, ikke? Rigtig god vind, venner! Jeg håber snart, vi ses igen til en ny gåde her i Piratleje med Poppe!